Velkommen til den globale debat. I dag så har vi om spliden mellem Nord- og Sydkorea, og vi har så 3 eksperter herinde for at debattere om emnet. Højre fra mig har vi Yukiko Sawada, som er tidligere bosat i Sydkorea. Lige overfor har vi Gitte Lillelund Bech, som er tidligere forsvarsminister for Venstre. Her har vi Peter Kim Laursen, som er ansat i Udenrigsministeriet og er ekspert i Nordkorea. Ville Nordkorea kunne vinde en krig mod Sydkorea, hvis man kiggede på militære styrker? Peter, hvad siger du til det? Jeg mener godt, de kan vinde en krig, men det kræver udelukkende, at de tør smide en atombombe. Ellers har de absolut ingen chancer, eftersom at de stadig er nogle år tilbage med hensyn til udrustning af militære styrker, eftersom at Sydkorea har klart flere alliancer rundt omkring i verden end Nordkorea, der vil hjælpe dem i en eventuel krig. Gitte, hvad er din holdning til det? Jeg mener overhovedet ikke, at en krig mellem Syd- og Nordkorea vil kunne lade sig gøre, da konflikten vil have en afgørende faktor for resten af verden. Det bringer os til vores næste spørgsmål. Ville en krig mellem Nord- og Sydkorea have nogen indflydelse på Danmark? Lad os starte med dig, Gitte. Det ville helt sikkert have en lille betydning for Danmark, da vi har 2 fredsobservatører stående på grænsen mellem Nord- og Sydkorea. Og hvis Nordkorea så valgte at gå i krig, så ville det helt sikkert have en stor indflydelse på verden, da Nordkorea ikke har så mange allierede, og det ville gøre dem mere aggressive, og så ville de måske tage i brug af nogle af de her atomvåben, som andre påstår, at de har. Ja, tak. Hvad har du at sige til det, Peter? Som Gitte siger, har vi 2 fredsobservatører ved grænsen. Det vil selvfølgelig påvirke os. Men hvis man dykker længere ned, så vil det helt sikkert også påvirke finansmarkedet, hvis der kommer en større krig mellem Nord- og Sydkorea. Så på den måde vil det også betyde noget for den enkelte dansker, eftersom deres huspriser højst sandsynligt vil falde. Som vil være knap så godt for den vestlige verden, hvis der sker sådan noget, eftersom den er meget lidt påvirket af, hvad der sker i resten af verden. Så på den måde så vil det også påvirke os i Danmark. Men ikke de steder krigsmæssigt i Danmark. Så du mener, at det vil have økonomiske problemer for den vestlige verden? Hvad har du at sige til det, Gitte? Det vil helt sikkert have, hvis vi bryder ud i krig, så vil der komme en masse økonomisk krise, både for andre lande, som så kunne tage kontakt her til Danmark og prøve at få noget støtte. Så det vil i sidste ende måske have en meget stor indflydelse på Danmark, men før de prøvede ud i krig, vil jeg stadig sige kun en lille smule. Tak. Det næste spørgsmål er måske mere rettet til dig, Yukiko. Hvordan mener du, at kommunikationen mellem Nord- og Sydkorea er her efter de mange års tavshed på kryds og tværs? Jeg ved, at der kun er én telefonlinje mellem de 2 lande, der hedder DMZ. I DMZ er der et forhandlingslokale, hvor der stadig laves aftaler. Ja. Har du noget, du vil indskyde, Peter? Jamen, jeg ved de har jo selvfølgelig nogle møder i FN, hvor de så også engang imellem møder op. Og det er jo selvfølgelig mere officielle møder, hvor de møder andre lande. Men det er typisk en repræsentant, de sender ud. Men typisk er der også nogle uformelle møder, hvor pressen og resten af verden ikke rigtig er inviteret, hvor det er typisk Sydkorea og Nordkorea, og måske endda USA eller en anden stormagt fra G7, der er involveret. Hvor de så møder et sted, typisk i Europa, inden for EU, måske endda typisk Genève i Schweiz, hvor de så også aftaler hvor der er en del aftaler, der bliver underskrevet, sådan så der er noget mere vidne på, at det ligesom er sket, at det ikke er bare mere aftaler, der foregår mellem Nord- og Sydkorea. Hvis Nordkorea har atomvåben og er aggressiv eller presset nok til at bruge dem, hvilken nation tror du så vil være deres første mål? Jeg mener, at USA vil være deres første mål, da USA er en stor del af Sydkoreas styre. Ja. Hvad med dig, Peter? Altså jeg vil mene, at de på en måde tør eller har lyst til det. Jeg tror kun, de har udviklet deres atomvåben ikke engang i simpelthen sikkerhed for, hvis der sker noget helt vildt. Simpelthen kun for at have den trussel mod andre. Kun for at kunne, få andre til ligesom at respektere dem, få ligesom respekt i andre lande. Altså sådan så, at andre lande, de vil på den måde acceptere dem som et land og et selvstyre, og de ikke på samme måde tør gribe ind. Og på samme måde så mener jeg også, at de bruger det som, til at få andre til at indrømme ting. Altså for eksempel Sydkorea, de får dem til ligesom også at indrømme nogle ting om, hvad nogle planer de har haft tidligere for nogle år siden. Også hvor de kan få USA til ligesom at sætte dem i en bås. Altså de ikke bare bliver ligesom noget, de kan udradere, hvis det egentlig er det. De er simpelthen for farlige til at gøre noget ved. Ja, hvad med dig, Gitte? Umiddelbart vil jeg nok sige, at de vil angribe Sydkorea først, da hele konflikten faktisk er imellem dem. Men som jeg også sagde tidligere, så tror jeg ikke, at den her konflikt vil på nogen måde udvikle sig til noget større, og jeg er helt enig med Peter om, at det blot er trusler. Mener du, Gitte,
at konflikten mellem Nord- og Sydkorea kunne udvikle sig og dernæst indblande den vestlige del af verden? Jeg mener overhovedet ikke, at det ville kunne komme så langt. Som jeg også sagde tidligere, så tror jeg ikke, at den her krig vil udvikle sig. Og Nordkorea er simpelthen bange for at tabe, fordi Sydkorea har de fleste lande fra FN til at støtte op omkring sig, hvorimod at Nordkorea kun har de kommunistiske lande, såsom Sovjetunionen. Og USA er simpelthen en alt for stor trussel mod Nordkorea, fordi det er sådan et stort land. Og jeg tror faktisk sagtens, at det vil kunne komme så langt, at vi her i Danmark bliver indblandet, fordi selvom vi er så små, så kan vi sagtens byde ind med noget. Hvad har du at sige til det, Peter? Altså jeg mener på ingen måde, at det kan ende med en fysisk krig med våben, men jeg tror, at det sagtens skal udvikle sig sådan så, at den vestlige verden, når de større lande, USA, Tyskland og England, kan blive involveret sammen med Sydkorea i den krig med ord og trusler mod Sydkorea, mod Nordkorea hedder det. Men jeg tror aldrig, at det vil kunne udvikle sig til at blive med våben, eftersom at USA og Sydkorea tør ikke gå mod Nordkorea, da de har atomvåben, og omvendt, de tør ikke gå mod de andre, eftersom at de har mange meget stærkere, hvis man bare tager almindelig militær. Så derfor tror jeg absolut ikke, det kunne udvikle sig på nogen måde til noget krig. Så du tror godt, at de ville kunne komme ind og blive indblandet i den kolde krig, som der kører? Ja, det tror jeg meget vel. Jeg ved måske Tyskland, det ved jeg ikke, de plejer at være meget passive med hensyn til at trække sig fra krig. Men specielt England og Frankrig måske også, de er meget glade, men for at komme ind og støtte USA med hensyn til at hjælpe med krig. Men hvordan vil vi overhovedet blive indblandet i det, hvis Sydkorea og Nordkorea overhovedet ikke vælger at gå længere derfra? Fordi at Nordkorea, jeg regner med, at Nordkorea vil komme med nogle trusler inden for de næste 5-10 år, vil der komme nogle større og større trusler fra Nordkorea, og så ender det med, at de bliver nødt til at sætte nogle sanktioner op fra FN's side af, som så Sydkorea og USA bliver nødt til at overholde, med hensyn til, at så må de lukke noget handel, de må ikke sælge varer til dem, og så ender det med at bygge sig op. Men jeg tror ikke på, at det eskalerer til. Men tror du overhovedet nogensinde, at Nordkorea vil komme så langt, at de vil tro Sydkorea endnu mere? Altså, hvad er det, Sydkorea gør, som Nordkorea sine trusler imod? Der ligger en arbejdsby på grænsen mellem Nord- og Sydkorea, hvor der er en hel masse nordkoreanere, der arbejder. Og det hjælper de jo så Sydkorea med at få produceret produkter. Og de arbejder jo til ingen penge, eftersom at, de bruger jeg ved ikke, om de steder bor i fangelejre, men de arbejder til klart lavere lønner end sydkoreanerne. Ja, det var det sidste. Peter fik sidste ord i den globale debat. Vi siger tak. Tror du, konflikten kunne udvikle sig til en ny Koreakrig, eller måske en 3. verdenskrig? Nej, det tror jeg ikke. Ikke det. Muligvis, altså det kommer an på, hvor mange parter, der tager partierne. Altså hvis der er flere lande, der nu stemmer på, og der er det ene parti, og der er et andet parti, så vil der komme nogle internationale kriser, der kan være svære at løse, men jeg tror ikke en 3. verdenskrig. Så hvis vi nu søgte den her internationale umiddelbart nej, ikke fordi hvis det gennem dialog og forhandling, så tror jeg, at det vil være den bedste måde at få det op. Jeg siger, kan man sige måske? Det kan man godt. Det kan man godt. Godt, så siger vi måske. Og grunden til, at jeg ikke siger ja, fordi det er jo bare tror du, det er fordi, det håber jeg fandme ikke. Ja. Hvad er det noget lort. Tak. Men held og lykke med jeres projekt. Må jeg lige sige, hvor gammel du er? Hvor gammel tror jeg? 25. 20. 20? Ja. Okay. Han fortsat god dag. Tak. Det tror jeg godt, det kunne. Har du en mening med hensyn til, hvad der kan gøre for at afslutte eller neddæmpe den konflikt? Jeg tror, at Nordkorea skal have et helt nyt styre. De skal have demokrati. Ja, jeg tror, at FN skal gå ind. Ja. Det tror jeg vil være en god ting. Ja. Nej, altså jeg tror, at hvis der skulle komme en, så tror jeg, at man skulle søge noget hjælp altså i international situation på en eller anden måde, og så få de soldater retningsdømt, tror jeg. Og ellers så synes jeg, man skal tage det op i for eksempel NATO og snakke om sådan en problematik, der skal gøres noget ved. Og så eventuelt, jeg synes lidt, man skal tage militær ind, for det synes jeg, det er måske lidt for offensivt, men en form for dialog. Jeg tror, det er vigtigt, at vi selv lader dem finde ud af, hvordan de skal gøre, og så ikke blander os internationalt. Okay, så ikke noget FN eller noget? Og jeg synes også, det er vigtigt, at FN tager stilling til... Det er faktisk rigtigt. Det er vigtigt, at FN tager stilling til... Det har faktisk ikke rigtig nogen holdning til, men først på FN. Tak. Hvad mener du om det nordkoreanske styremål? Det er ganske forfærdeligt. Ikke egentlig selv gå ind på. Jeg synes, jeg er meget glad for den frisindighed, vi har i Danmark, og det synes jeg ikke, vi har i Danmark. Så det er ikke noget, jeg vil kunne stemme til sjovt med, tror jeg. Ja, det er jo hyggeligt, ikke også? Det er så lidt. Hvad jeg mener om det? Der er ikke rigtig så meget andet at sige, end at det er sådan mere eller mindre sindssygt. Man kan sige, at diktatur kan
der er ikke nogen, der ved, hvilket styresystem, der er det mest korrekte. Vi synes i Vesten, at det er mest korrekt med demokrati, og der synes det er den rigtige måde, at diktatur, eller befolkningen gør sig ikke, men systemet der. Hvis man bruger diktatur på den rigtige måde, så kan man jo alligevel komme ret langt. Jo. Men det lytter efter sigende ikke til folk.